Ja, og prøv at se, ham der ikke, han vil prøve at løbe i den næste tid, sin fremtid, ikke, vil løbe super hurtigt. Jeg løber ind i en anden dimension. Ja, okay, den anden dimension, ikke, ligesom han så World of Warcraft, der hvor de går ind igennem væggene. Undskyld. Løb! Super fast! Hvor han forsvandt ligesom! Super her! Det var sted! Hvor Simon forsvandt! Er du klar? Skal jeg gå ind i næste mission? Jeg må løbe efter ham. Jeg kan ikke klare sig alene. Løb! Super fast! Han forsvandt igen. Tror jeg også, jeg kan løbe med. Jeg vil prøve. Jeg filmer. Det kunne jeg ikke. Lad os se, når de kommer tilbage. 17 timer efter. Jeg er ved at dø. Hvornår kommer de tilbage fra den næste mission? De kom tilbage. I er ikke seje længere. I er seje nu. Nej! Hey, stop!